Ja. Jesus, ja. I don't know what to say. Jeg hedder Kirstine Møller, og jeg er rigtig god til at fordybe mig i ting. Og det skal helst være et eller andet, hvor jeg også skal være fysisk. My name is Lokesh, and I'm good at, I don't know, I like learning languages, so I think I'm good at learning languages. I haven't learnt Danish or Greenlandic yet, but maybe one day. Hej, jeg hedder Mie. En ting, jeg er god til, det er at udfordre mig selv. Jeg er god til at finde på nye ting, der skal ske. Jeg er god til at få det til at ske også. Jeg er ikke så god til at kede mig, så jeg tror hurtigt, min hjerne arbejder hen mod noget nyt og noget spændende. Hallo gut, Regina Møller mig atraqpunga. Uangalo bikorifikka eqqartusagukit arpanneq eqqartorsinnaavara arpanneq tassa soqutigisarigakku pingartitamma ilarigamikku timip aalatinnissaa taava piffisseqalerangama tassa arpattarpunga. Jeg hedder Natasha, og udover at filetere hælefisk, så synes jeg i hvert fald selv, jeg er god til at finde og plukke spisesvampe i naturen. Det er en hobby, jeg deler med min kæreste, mine venner og familie, så vi er tit afsted i naturen for at prøve at se, hvad vi kan finde i mosset. Yeah, if I could go back in time to when I started my PhD, I guess I would tell myself that it all kind of works out in the end. I could never have predicted that I would be right here, right now in Greenland, about to tell you all about my research. Hvis jeg skulle give et rigtig godt råd til mig selv som studerende, så ville det være, at der ikke findes nogen dumme spørgsmål. Der er stadigvæk så meget, vi ikke ved om vores egen historie, og de helt simple spørgsmål er ofte de bedste. 2021 mi PhD-lærer allartikkakku massakkut ilikkakka naapertorlugit аллартиккамали имминусиуннерсарсиннаасуугума иммақатассани сиуннерсуутигиссагалуарпара имминуттатигиниссақ таавалу илисиматусарнерми кинаасусерпут калаалиунерпо қимангиккалуарлугу илисиматусарнер ингерланеқарсиннааммат ассерсуутигиннарлугу нунаккитааниингаанит укуа теориит илисиматусариаатсиллу атунгиккалуарлугит аама илисиматусарнеқ kultuuritsinningaanit ааllaавилик таанна аторлугу аама ингерланеқарсиннааммат. Hvis jeg skulle gå lidt over 2 år tilbage i tiden og give mig selv et godt råd i forhold til at være Ph.D.-studerende, så vil jeg nok sige, at man ikke skal tage de der små nederlag, som dukker op en gang imellem, når man er i gang med et 3-årigt projekt, at man ikke skal tage det så tungt. For det er en helt naturlig del af det at blive en god forsker og bedrive god forskning. Det er simpelthen, at nogle gange så går det ikke efter planen, og det skal nok gå alligevel. Jeg tror, et råd til mig selv, inden jeg startede den her Ph.D., ville være, at du kan mere, end du tror. Man kommer ud for så mange ting, man ikke har prøvet før, når man laver en Ph.D., og man finder ud af, at man kommer igennem det alligevel, og kommer ud på den anden side, og faktisk føler, at det har været en god oplevelse, og man har lært noget nyt, og det er ret fedt. Så det ville jeg ønske, at jeg havde troet måske lidt mere på i starten.